Jeg ved, hvem du er, og hvad du gjorde af Buenos Aires. Jeg forstår dig fra top til to. Jeg kender din smerte og dine drømme. Jeg ved, hvornår du er oprigtig, og jeg kender dine løgne. Jeg ved, når dit smil er lykkeligt, og hvornår det er en facade. Jeg ved, hvornår smilet alene er din adgang til flere løgne. Jeg har sympati for dig, Buenos Aires. Du skal jo leve. Du skal jo huse alle dine mennesker. Du er populær, Buenos Aires. Hele Argentina vil bo hos dig. Alle vil skynde sig. Løbe rundt, sidde i kø, nok i mange timer, miste smilet, glansen i øjnene og bekymre sig om næste måneds husleje alene for at være sammen med dig. Tangoen er for længst forsvundet. Det var et blindværk. Et luftkasket, du satte op. Og nu, når vi taler om luft. Buenos Aires. Spansk for den gode luft. Ja, sådan var det nok engang, da man dansede tangoen på bordellerne og caféerne, men i dag har dine mennesker suget alt den gode luft ud af dig og givet dig skidt og lort til gengæld. Vi ser dem holde i kø. Vi ser dem trætte i busserne, i metroen. Med triste, udslugte øjne går dine mennesker rundt i larmen. Hvorfor skal jeg elske dig, Buenos Aires? Jeg har en anden by, tættere på mit liv. Den er den samme som dig. Smuk, grim, sødmefyldt, lejende, alvorlig, sygelig, uhyggelig, generøs. Nej, jeg venter ikke på dig, Buenos Aires. Jeg har min London, min Amsterdam, min Milius, min Granada. Ja, der findes jo mange som dig. Men du minder mig om, at i en by er der en kvinde, der kun er en af i hele verden, og som jeg elsker over hele verden. Og Buenos Aires, fordi du minder mig om hende, elsker jeg dig.